Jeg udnævner Daniel til talemester. Nej, det går ikke, du. Vent lige, jeg henter lige noget vand. Ej, det er 4 år siden, jeg åbner den. Er det det, seriøst? Ja. Vent lige. Wait! Så ender vi med at blive slagtet, mens vi står her. Let's stand on ceremony here. Så. Jeg har store forventninger til talen. Jeg regner med at blive virkelig rørt. Altså, yep. Sådan der. Vi er klar. Han er trådt i karakter. The light might be dark. Er der nogen, der har ikke til? Hold nu kæft, Thomas! The night might be dark. But the light shines in the heart. We will kill all the green Mexicans. Burn them all. Burn them all. Father King. Lad lige kongen gå alene ind. Attack!